Anne, hvordan synes du, at aftenen er gået? Jamen, den er gået helt forrygende, og jeg kan kun være dybt taknemmelig for det fine valg, jeg har fået, og borgerne de også bakker op om den politik, vi gerne vil. Hvordan er det gået jer i partiet? Jamen, det er jo gået rigtig, rigtig godt. Vi står til at måske kan fordoble vores mandat. Altså, den ligger sådan lige på vippen med 3-4, så jeg er yderst tilfreds, og jeg får nogle rigtig dygtige med en i byrådssalen, som kan være en god brik for kommunen fremadrettet. Ved du, hvor I vil sætte jer i aften? Vi peger på Christian Thyssen, venstremanden, som borgmester, og så ser vi, hvad det bringer mere den anden vej. Så I har ikke nogen forhåbninger? Jo, jeg har nogle ting, men det er jeg ikke interesseret i at snakke om PT. Hvorfor tror du, det er gået jer så godt? Det kan have været flere ting. Det er blandt andet den politik, vi har ført nu de sidste 4 år, at de kan se, at vi er et stabilt parti, som gør, hvad vi siger, og vi lover som regel ikke mere, end vi kan holde, og vi forklarer os også, når det kommer dertil. Men jeg tror også, det kan handle om den asylsag, der har været her, hvor vi har klart meldt fra, at den går vi ikke ind for. At det for Midtfyn Kommune kan ikke rumme og bære et asylcenter. Det tror jeg også kan være nogle af stemmerne, at borgerne er med til at sige, at det vil de heller ikke have. Og I peger så på Venstres... Det gør vi, ja, Christian Thyssen, og det er fordi han er erhvervsmand, og det har jeg rigtig savnet her de senere, især de sidste 2 år. En, der har noget mere erhvervserfaring. Det har vi savnet i byrådssalen, og jeg er sikker på, at vi kan få noget rigtig godt ud af det de næste 4 år frem. Han har nogle spidskompetencer den vej, og vi andre, vi har de bløde værdier. Hvilken retning ser du for Borg Midtfyn de næste 4 år? Jeg ser det både i en erhvervs- og en turistrelateret retning, men også at det har noget, der gør, at vi kan løfte nogle serviceniveauer op, hvor det skal være for vores borgere. Tror du, I kan det med de nye taburetter? Ja, det tror jeg. Helt sikkert. Fantastisk. Ja. Tak skal du have. Selv tak. Og god fornøjelse i aften. Tak for det.